skal jo ikke tale russisk i Danmark. Vi skal ikke lade Rusland definere Europas grænser. Du skal ud på en rejse. En rejse ind i dit sind. En rejse helt ind i sindet. Verden er forandret. Og jeg tror desværre ikke, at vi kan vende tilbage til tiden, som den var. Jeg tror ikke, vi vender tilbage til den verden, der var. Nu bliver du bange. Men vi skal længere ind. Det her er den mest alvorlige sikkerhedspolitiske situation siden afslutningen på den kolde krig. We are now facing the greatest challenges since the 1940s. Så er vi nu i den farligste sikkerhedspolitiske situation i min levetid. Nu er du bange. Men vi skal længere ind. We face a clear and present danger. Så det handler om at forsvare Europa, det handler om at afskrække Rusland. Men vi skal længere ind. Selv hvis Putin han underskriver en fredsaftale med Ukraine, så må vi ikke tro, at han stopper der. Vi skal helt ind i sindet. Og jeg er selv ikke i tvivl. Putin ønsker et Europa på russiske præmisser. Jeg tror ikke, han slutter med Ukraine, Putin. Så går han videre til det næste land. Med stor sorg jeg iagttager, at Rusland i løbet af måske et halvt år vil kunne angribe ind i et andet europæisk land. Nu er du bange. Og derfor bliver vi nødt til at ruste op. Det haster og gøre alt, hvad vi kan for, at Rusland ikke en dag går ind over en af vores andres grænser. Og jeg er selv ikke i tvivl. Jeg tror ikke, han slutter med Ukraine, Putin. Så går han videre til det næste land. Jeg har den overbevisning, at hvis vi ikke får stoppet Putin, så tager han bare det næste. Tror du, han kunne finde på at tage krigen uden for Ukraine og resten af Europa også? Det tror jeg. Hvad med Danmark? Også. Jeg tror ikke, han slutter med Ukraine, Putin. Så tager han bare det næste. Vi skal helt ind i sindet. Vi skal ikke tale russisk i Danmark. Vi skal ikke lade Rusland definere Europas grænser. Vi skal ikke lade Rusland bestemme over Europas fremtid. Så der er ikke et alternativ til det, vi gør nu. Så du er lidt bange for at kunne finde på at komme til Danmark? Ja. Vi afsætter 50 milliarder kroner. Oprustning. Og vi har rigtig travlt. Kø. Vi kan få brug for mod i den kommende tid. Jeg kan se, at du bliver helt rørt nu, Ulla. Ja, fordi jeg synes, det er farligt, det der sker.